Nu det er... Velkommen til vores lille konditori. Vi skal lave en jubilæumschokoladekage med chokoladecreme og en mandel crumble ovenpå, og vi skal dekorere med skåsyre. Vi skal ikke have skåsyre, det er lige meget ligegyldigt. Vi bruger lidt mynte eller ingenting. Men jeg synes, det er lidt dejligt med blomster. Men til vores chokoladecreme, så vi skal starte også. Vi skal bruge fløde og 70% chokolade. Det er godt chokolade. Og bagefter vi skal lave vores crumble, så vi skal bruge brunfarin, mel, mandelmel og selvfølgelig smager. Og det sidste, vi skal lave vores chokoladekage, det er rigtig enkelt. Vi skal bruge æg, lidt bagerpulver, smør, chokolade og mel. Og ligesom jeg har sagt, vi skal starte med vores chokoladecreme, så det skal være i køleskabet og kunne ned til vi laver vores crumble og vores kager. Nu vi skal starte med vores chokoladecreme, så vi skal have en vægt og nogle plastikskål. Så. Sådan. Det bedste er, vi skal have en mikrobølgeovn, smelte chokolade i mikrobølgeovn, så I sparer tid og opvask med at lave en vandbad og smelte chokolade der. Så, hvor mange chokolade I skal bruge? Herinde. Boom. Og lige med det samme i mikroovn. Du se. 30 sekunder i mikroovn. Vi blander det sammen. Og i mikroovn igen. Så til et halvandet minut, så vi smelter chokolade. Så nemt, så hurtigt. Så mikrobølgeovnen er dejligt. Det samme med fløde. Vi skal bare måle lidt fløde nu. Sådan. Også i mikroovnen, når chokolade er klar. Perfekt, se her. Når chokolade er smeltet. Og vi giver 2 minutter til fløde. Så, kan vi fokusere herinde nu? Se her. Vi gør med lidt fløde ind, og vi pisker rundt. Vi pisker rigtig hårdt. Pisker. Og du synes, ej, det går så fint. Nej, det er så sejligt. Men det dufter rigtig. Kan du dufte? Kameramand. Kan du dufte? Det dufter godt, men det starter skille. Det ligner ikke så godt. Det dufter dejligt. Det er rigtig varmt, men det skiller. Vi forestiller med lidt fløde. Og vi skal se, hvad det skal skære. Vi drejer rundt. Rigtig hurtigt her. Det skal være. Se her. Du kan godt se, det er stelvægtskilder, og det er grunden. Men I skal ikke bange. Hvis det er helt for hinanden chokolade med fløde, og det ligner rigtig dårligt. Det skal forestille, fordi den der, det skal komme igen sammen. Så vi forestiller med lidt fløde her. Ups. Vi pisker rigtig hårdt. Rigtig hårdt her. Det er en god gymnastik. Derfor alle dessertkok er rigtig tynd. De bruger rigtig meget energi. Men se her igen. Det er ikke skarpt. Og mange nu de synes, ej, det går ikke. Vi skal smide ud, og vi starter igen. Men nej, vi fortsætter. Vi gør lidt fløde mere. Og vi pisker rigtig godt.
Og vi synes, det bliver så godt og så dejligt. Men lige pludselig, det siger endnu værre. Og jeg siger, nej, hvad har jeg gjort? Det ser ikke godt ud. Kan I sige det? Det er ikke godt, men det skal være sådan der. Fordi vi emulserer nu fløde med kakaosmør. Og hvis I forestiller piske og komme ekstra fløde, så vores chokolade ganache, det kan komme sammen. Så kan du se her, hvis du kommer lidt mere tæt på, kan du se her, det bliver en creme i midten. I kan se, hvor det skinner, og det bliver elastisk. Og I kan se, det er kakaosmør, har kommet frem. Og det skal blandes godt med vores fløde. Nu er det en pisseris. Og nu, se her. Vores chokolade ganache er klar. Så, hvis det skiller, I skal ikke bange, I skal forstå, og vi varmer en lille smule mere fløde med chokolade, og vi pisker med piskeris. Og den der 2 ingredienser, det skal komme sammen. Det er ligesom det løn mayonnaise. Så hvis det skiller, vi forstår lidt mere hurtigt, vi pisker hurtigt, og vores chokolade kommer med en rigtig god konsistens. Er du på? Kan du forstå det? Det var svært? Nej, det er ikke svært. Så, det næste, I skal lave, når I laver deres chokoladecreme, vi skal få vores film. Det skal komme ovenpå vores skål. Og ind i creme, så vi rører creme, så det skal ikke mellemrum. Ellers det får kondens, så det bliver vådt over det hele. Så rigtig tæt på. Og i køleskabet for 15-20 minutter, så det skal blive en dejlig cremekonsistens, så vi kan sprøjte. And now it's crumble time. Så, vi skal lave crumble. Det er min yndlingsting. Vi har crumble over det hele. Christoffer? Vi har crumble på alt. Vi elsker crumble, guld og stjernetvil. Det er vores stil. Vi elsker det. Så, hvad så, Christoffer? Hvad skal vi bruge til crumble? Hvad siger du? Hvad skal vi bruge ingredienser? Så, han er ikke på, Christoffer. Han har været i byen i går. Det var i kamp i går, derfor. Så, mandelmel. Vi siger, lave en små portion. 50 gram. Ned her. Boom. 50 gram mel. Bare lidt ekstra, men det er okay. Jeg skal ikke sige det. Så, vi kommer lidt brunsukker. Sådan der. Og på sidst også, vi har lidt smør. Der. Se her. Så. Den. Det er vores smør, og vi skærer det i mine små stykker. Det er det bedste, hvis smør er koldt. Nu det er lidt smeltet, men hvis det er koldt, så du laver en bedre crumble. Så vi vasker hænder. I vasker hænder, så de er rene. Og bagefter, vi alt det samme.
ligesom gamle dage. Vi elsker bare at prøve vores sjæl. Min datter, hun er vildt, når vi laver kager eller pandekager. Hun vil gerne bare smage det hele med hendes fingre. Jeg synes, det er dejligt. Kan I se, hvordan det fungerer med mel? Selvfølgelig hjemme, I kan have en skål, så I kan have alle ingredienser, eller hvis I har en røgmaskine, kan sagtens. Hvis smager er blød, så vi får en cookie dej. Hvis smager er koldt, rigtig koldt, så du får crumble fra starten. Men den der, det er ikke et problem, fordi nu det er klar. Vi får en bageplade med bagepapir. Så vi laver et stykke crumble. Crumble er fint med muffins, det er også fint med, når du laver en lavkage, du skal komme ind, så du får den der crispy. Crispy er en god oplevelse. Så crumble i vores plade med bagepapir i ovnen, 170 grader for 15-20 minutter. Så. Og voilà. Crumble i ovnen, når vi skal starte med vores jubilæumschokoladekage. Det lyder så godt. Så, rørmaskine. Hvis der er ikke nogen rørmaskine, en handmixer. Så, vi slår 3 æg. Det er dejligt, stor, økologisk æg. Sådan. Maria. Kan du... Sådan. Høj, vi er så på. Så. Kom. Sukker i. Sådan. Og nu pisker vi medium. Vi pisker medium well done. Jeg skal bare finde her. Sådan. 6-8. Kraftighed. 10 minutter. Så det bliver en rigtig foamy. Hvad hedder det foamy på dansk? Luftig. En luftig æggemasse. Og nu vores krydden. Vi skal smøre ind. Ja. Lidt mere. Sådan. Og vi smelter. Vi smelter godt. Og vi har vores chokolade her klar. Og vores mel og bagepulver. Jeg skal finde ind mere plastik. Så. « 100 gram mel og 3 gram bagepulver. Super. Og nu vi venter. Men du skal bare filme lidt smule, når det pistes rundt. Og chokolade kommer ind.
Sådan. Snak nu, hvor mange? 25 minutter af? Hvis du har alle ingredienser, det tager ikke lang tid. Okay, jeg vil lave jer hurtigt ligesom en tornado, men 35 for en almindelig menneske, 25 til mig. Simon, en time. Halvanden, okay. Så, smag af chokolade smelte. Vi skal sigte vores bagepulver over mild snart. Og vi venter 3 minutter mere, til vores æggemasse er luftig nok. Nej, Marit. Hvad laver du? Ej. Stille og roligt. Super. Så nu smør og chokolade, karamel. Og vi blander stille og roligt. Det skal ikke være for hårdt, eller det bare falder ned lige med det samme. Så stille og roligt. Sådan. Og nu vi sigter på smil og bagepulver. Og igen, rigtig stille og roligt. Det var det. Vores jubilæum chokoladekage er klar. Og I kan ærligt forstå, det er ikke så svært. Det er en dejlig, nemt opskrift. Laves i 25 minutter, halv time. Så, Jani, quiet please. We're working here. Ja. Så, sprøjtepose. Chokoladekagen. Så. Vi tager noget aluminiumfoam. Vi har lige lavet vaniljemuffins før. Men Simon synes, det var ikke godt nok, så vi skal lave chokolademuffins. Så det bliver chokolademuffin. Sprøjte. Sådan. Plade. Bagepapir. Vi bærer det i ovnen 170 grader for 10-15 minutter. Sådan. Now we need to wait and see how they will come. Så, er du klar? Jeg er også klar. Crumble er også klar. Så.
Så i stikvogn. Au, au. 15-20 minutter, kulder ned, så det skal være klar til dekoration. Yellow crumble. Så kagerne er klar. Er du klar? Jeg er klar. Super. Kagerne er klar også. Så vores jubilæum muffin. Au, au, au. Så vi venter nu 5 minutter. Det skal kulde ned, og bagefter vi dekorerer med vores creme og vores crumble. Og nu vi er med alle ingredienser færdige for vores jubilæum chokoladekage. Muffin. Vi har vores chokolade muffin. Dufter dejligt. Vores chokolade ganache og vores crumble. Og selvfølgelig lidt skålsvær. Christoffer, hvad mangler vi? Stjernetvil. Stjernetvil. Nej, vi skal ikke have stjernetvil. De synes, det er for kids har en stjernetvil, så driller mig hele tiden. Så vi laver en dejlig chokoladecreme ovenpå. Ikke smørcreme. Den der chokoladeganache er rigtig fin. Vi kommer med 2 stykker crumble, så du får lidt tekstur. Og selvfølgelig. Så hvis du spørger Christoffer, nu har vi gerne kommet lidt guld på og lidt guldstyre, men nej, det ligner cupcake, så... Hvad siger du? Jeg vil gerne lave cupcakes. Nej. Super. Så vores jubilæumschokolade er klar. Velbekomme. Det er dejligt. Så er det. Slut.